Mange af os husker sikkert Bodil, Gorm, Allan og nogle af de andre storme, vi har haft. I det seneste år har vi både vinter- og efterårsmånederne været ramt af storme. Med nogle få tiltag kan vi heldigvis sikre vores hjem. Vi viser, hvordan man gør det. Velkommen til Barnetryg. Sådan fætter her står i rigtig mange af vores haver, og det er fantastisk om sommeren. Men når efterårsstormene kommer, så kan det altså blive et farligt redskab. Det er rigtigt, Thomas. Derfor anbefaler vi også, at hvis der bliver varslet storm, så fjerner man alt, hvad vinden kan få fat i. Det kan være sikkerhedsnettet, det kan være fjederduen, vender bund i vejret på trampolinen, lægger noget tungt oven på duen, det kan være store sten, det kan være sandsække, så flyver den ikke væk. Der er nok noget bedre at sidde ude i sin have, nyde en god croissant, når vejret er godt. Men når vinterstormen den er på vej, så er det vigtigt, at man får kørt sin grill væk. Man får fjernet sin havestol. En kraftig vind kan nemt løfte en havestol og slynge den ind mod huset. Det er nemt at finde de store genstande i haven, når man går en runde. Men husk også børnenes legetøj og andre små løse genstande, der ligger. Samle det ind og få det kørt væk. Og hvad med den her, Jimmy? Skal vi ikke også lige have fjernet den? Det skal vi i hvert fald, Thomas. Og vi skal også huske, at når vi nu lige står herude omkring carporten, husk at kigge efter vores skraldespanden, eller har vi løse kasser og så videre stående derude, så skal de også fjernes. Og Jimmy, det var godt, vi blev færdige, for det trækker os lidt op lige nu. Ja, og ved du hvad? Bladene er vel ikke? De skader ikke nogen. Nej, det er nok ret ikke.